små børn sviner helt utrolig meget, når de spiser og drikker. De har ikke nogen medfødt evne til at mestre kniv og gaffel og fine glas. Og der er ikke rigtig nogen sådan genveje til det. Det er den lange, sure vej, hvor de skal øve sig rigtig meget, og så må forældrene opdrage på dem, bære over, mens de står på og øve skrabe mad og alt muligt andet op fra gulvet. Men der findes teknologier, som fremmer processen, eller i hvert fald tager toppen af det aller værste, når baby skal have styr på motorikken. Sig pænt goddag til sugerørskoppen, som vi har testet i 1,5 års tid. Ideen er selvfølgelig, at baby kan drikke af den her kop, uden at der kommer alt muligt vand på gulvet og andre steder hen, fordi der kommer kun det, man suger ud, og skulle koppen vælte, jamen så er det begrænset, hvad der sker. Koppen har store håndtag, så baby kan få fat med 1 eller 2 hænder, også selvom de er fedtede, og det er sådan nemt at betjene. Dens store partytrick, det er, at den har den her kugle, som er monteret for enden af sugerøret. Den er tung. Den søger nedad på grund af tyngdekraften. Det har baby ikke styr på, og lige præcis derfor er det smart. Det er smart, fordi på den måde så, når man suger, så uanset hvordan koppen vender, jamen så får den fat i drikkelsen nede i glasset. Også hvis den skulle vende på hovedet i øvrigt. Desuden er den forsynet med sådan en klap her, der tryllerylle. Nu er sugerøret væk, og så kan man jo tage den med på tur. Desuden er den holdt i dæmpede farver. Tak for det. Jeg er ikke kæmpe fan af de her pangfarver, såkaldt børnevenlige farver. Sådan en kop skal kunne holde til at ryge rigtig meget på gulvet rigtig mange gange, og i det hele taget få helt utrolig mange bank, og det kan jeg helt sige, at vi har fået den testet ret grundigt gennem 1,5 år. Første eksemplar af den her, der lykkedes det faktisk baby at smadre den efter et par måneder. Det var simpelthen glasset her, selve koppen, der krakelerede, og så blev den utæt. Jeg tror, det handler om, at man er gået meget op i, at materialet selvfølgelig ikke skal være usundt for baby, og det kan godt være, at der er nogle egenskaber ved plastikken, der gør den lidt mere sprød, sammenlignet med sådan lidt blødere alternativer. Nummer 2 gik det lidt bedre med. Jeg ved ikke, om det er fordi, at barn nummer 2 også er lidt mere nænsom, lidt mindre brutal. Altså den holder indtil videre. Dog så begynder samlingen her at blive sådan lidt slap. En svaghed ved koppen er, at det tager noget tid at samle den. Der er jo sådan nogle forskellige elementer her. Sugerøret, et lille samleled, og så kuglen her. Det er ikke nogen store ting, men det tager alligevel lidt tid og lidt opmærksomhed fra en travl morgen, middag, hvad man nu har. Man skal nok ikke forvente, at sådan en kop her holder i evigheder og kan nedarves til tipoldebørnene. Det er måske mere sådan noget med et barn, en kop, og det er så det, men selvfølgelig afhængig af barnets temperament, forældrenes reflekser og hvor hårdt gulvet er og sådan nogle ting. Jeg er generelt ret stor fan af, at børn øver sig på rigtige ting, altså at man går ud med rigtigt skrald i den rigtige container, at man bruger rigtigt værktøj, at man i et køkken skærer med en rigtig kniv, frem for sådan noget børneplastik, et eller andet legetøj. Ellers så havner vi jo i sådan en verden, hvor vi har sådan nogle voksne babyer, der går rundt og ikke kan tilberede mad, fordi de er vant til en plastikagurk, ikke kan betjene en kniv i et køkken og står over til en reception i Nationalbanken og skåler i rødvin i deres plastikkop. Dog vil jeg sige, at lige hvad angår mad og drikke, som sviner helt utrolig meget med små børn, i hvert fald sådan nogle uopdragende børn, som jeg har, så tager jeg imod det hele. Alt, hvad der kan fjerne toppen af det allermest forfærdelige ved at spise med små børn. Og der synes jeg, at koppen her udfylder en rolle. Det er en rigtig udmærket begynderkop. Særligt de børn, der er optaget af at spise og drikke selv, og ikke gider, at forældrene sidder og fodrer dem. Der kan den være ganske nyttig. For et lidt større barn bliver det her måske en kende for pattet, og der findes der nogle alternativer derude, som er lidt tættere på de voksnes drikkeudstyr, og som også har lidt mindre pillearbejde, når de skal samles. Det kan vi vende tilbage til. Og hvis Forbrugerombudsmanden kigger med derude, så sværger jeg, at den her video er ikke sponsoreret. Det er min egen idé. Jeg har købt koppen af vores egen lomme, og når jeg laver videoen, så er det på eget initiativ, ligesom at det medvirkende barn og i øvrigt er mit eget barn. Jeg vil bare gerne dele viden om babyudstyr, når jeg alligevel render rundt på forældreorlov og indimellem lige har lidt tomgangstid. Hvis du kunne lide, hvad du så og gerne vil have mere, så del endelig din kærlighed, like, abonner, måske ovenkøbet, kommenter, fortæl, hvordan det går med dig og små børn og mad, om du har nogle babyhacks, som resten af verden skal høre om. Jeg vil læse det med glæde, og det vil sådan gøre, at jeg kan bære mig lidt nemmere igennem næste måltid mad med 2 små børn på 1 og 2 år, hvilket er noget af en mundfuld. Det vil også stimulere algoritmen, sådan at min lille spæde YouTube-kanal her kommer ud til endnu flere mennesker.